Velkommen til Destiny. Vi har nogle tekniske problemer her, så jeg ved ikke engang, om vi kommer til. Det er noget grimt hårdt, det her. Vi spiller Destiny 2, hvor vi spiller noget story mode, fordi det havde vi lyst til en lille smule. Det er også en gratis spil nu. Og jeg har Mr. Elite, som der sidder om bag, som der eller kan. Nej. Og han er ved at rive det hele fra hinanden, fordi den ikke gider køre, hvad den beder ham om. Jeg kan ikke komme hen til menuen af spillet, det er fucking irriterende. Jeg bliver smidt ind i det her. Ja. Ah, jeg er ligeglad med den historie. Hop over. Ah, nå, der kom menuen. Endelig. Nej, nu kan jeg ændre lyden. Nu kan jeg ændre lyden. Så, ja. Så du kan godt starte spillet uden at... eller du kan... Altså, jeg har lige startet spillet, og så er jeg kommet hen til den der historieværk der, og nu kan jeg endelig åbne menuen, så jeg kan ændre lyden. Okay. Yay. Så... Ja, sådan 5, det lyder meget godt. Lad os gå med det. Ah, 6, ja. Godt, så kan jeg også optage nu, mens folk kan høre mig. Ah, kan jeg komme over? Hop over den cutscene. Hvornår er det, man kan spille sammen? Kan man gøre det med det samme, eller... Jeg er ikke sikker. Jeg blev så træt af at spille singleplayeren, at jeg spillede det samme med Anders på et tidspunkt, kan jeg huske. Og vi havde så mange tekniske fejl med, at fjenderne de løb forbi os hele tiden. Så vi sad bare, hvordan fanden kan de udgive en spil, hvor NPC'erne er så snot dumme? du har ikke set Fallout. Det var engang en joke. De løb virkelig forbi os. Vi sad, nå, vi dropper, vi kan bare hoppe igennem hele den her sektion, hele den her bane, uden at gøre noget som helst. Men så fandt vi så ud, at vi var nødt til at leve op, ellers ville vi dø. Fordi vi kom her til nogle, vi kom til nogle områder, hvor at... Altså, hvis jeg skal sige noget på positivt spil, så synes jeg gameplaymæssigt, der er det rigtig godt. Ja, det er en god skydespil. Ja. Men altså igen, det er for helvede Bungie. Hvorfor kan de ikke lave en god historie? Jamen det forstår jeg heller ikke, at jeg forstår heller ikke alle de mennesker, som har brug til det. Med de ting, som jeg siger. Jeg siger selv, jamen det er en fedt skydespil. Det, jeg kan faktisk godt lide det. Jamen Call of Duty er også sjovt at skyde med, men altså for helvede, jeg vil også gerne have noget content. Ja. This is Commander Zavala. Civilians, report to evac points. Guardians. Altså, jeg ved, spil mig jeg altså... Ved, jeg kan jo ikke svare til, hvordan Eden var. Jamen, altså, det kan jeg også godt. Det var, altså, igen, godt gameplay. Historien var faktisk bare ufattelig nok værre. Så igen, der var nok ikke rigtig nogen historie i Eden. Udover, at du skulle vente ved en terminal, mens robotten han scannede den, indtil der kom fjender, og du har dræbt alle dem, sådan cirka 25 fucking gange. Ja, og det gør man så også i Destiny 2 eller 2, kan man sige. Det er nærmest på samme måde. Det skal man også bare skyde fjender, og så er det videre. Jamen, det er godt, de husker på, hvad spillere og gamere de elsker at gøre. Stå og vente i et rum og dræbe fjender. Ja. Flere gange. Jeg skal lige se, om jeg... Jeg ved ikke, hvor langt du er kommet med. Fordi jeg er lige hen ved et våbenskab, og... Ja, det er jo. Nå, der er kun ét våben. Ah. Er der kun ét våben? Der var kun ét våben at vælge imellem. Det er sådan, der er flere hylder, men det er det samme våben, alle hylderne har. Altså, hvad er pointen? Hvorfor ikke bare ét våben, der ligger på en bord, ligesom alle andre spil gør? Det er sådan, jeg har masser at vælge imellem. Det er alle sammen samme. Det har også været fedt, så kan man sige, jamen, er du en shotgun-type, eller er du... Så, ja, okay. Jamen, og det værste, jeg kan ikke engang... Jeg tror, det er en shotgun. Nej, det er maskingevær. Det er maskingevær. Okay. Jamen, det skal nok blive en rigtig god lille serie, du har, Kasper. Jeps, altid. Men ja. Grafikken i det, det synes jeg så... Jamen, ja, men det er et smukt spil. Ja. Og gameplaymæssigt er det rigtig godt. Altså, det er alt det modsatte af, hvad Fallout 76 er, eller hvad fanden det hedder. Jo. Så igen, der er ikke noget at se op til der overhovedet. Hvad det hedder, det
jeg tror nok, altså du kunne tage en stykke tyggegummi og så sige, det er godt. Selvom at du har tygget det 100 gange. Ej, jeg vil nok sige, at det stadigvæk er bedre end det der 76, efter hvad jeg har set. Ja, det er også det, jeg siger, at 76, den er bedre end at spise en tyk. Du skal bare spise en tyggegummi i stedet for at spille det spil. Jo, det var det, jeg mente. Aha. Ja. Og lige pt. Har de ikke tænkt sig at rende op på det. Nej, altså hvorfor rette op på en synkende skud alligevel? En spil, der vil fungere i de næste 10 år. Og det har ikke engang kunne fungere i 2 måneder. Jeg tror ikke engang, jeg vil give den 10 måneder for at overleve. Altså... Problemet er... Jeg ved ikke... Jeg har bare aldrig forstået, hvorfor at man skulle gøre Fallout til et MMO-spil. Altså, jeg kan godt forstå, at jeg... online og sådan, men det er co-op, de har snakket om. Jamen, altså, jeg gider da gerne spille sammen med venner i Skyrim og have det sjovt der. Men for helvede, jeg gider ikke helt en røvhul, der lige pludselig kommer flyvende på en drage forbi mig. Altså, hvis jeg skal lave kasse eller et eller andet, så skal jeg være sammen med mine venner inden for et lukket område. Ikke en eller anden narhoved, der kommer lige pludselig og ødelægger hele oplevelsen. Ja. Altså, det er sådan, jeg heller ikke forstår med Destiny eller bare generelt spil. Der er ikke sværhedsgrad i. Nej. Det er simpelthen... Nu er jeg kommet til en område, hvor jeg faktisk skal springe det hele over. Men er det ikke fordi, de kører med et level-system? Jo. Ja. Men stadigvæk... Jamen, jeg vil gerne spille story-moden igen i min den level, som jeg er i. Ja. Men altså... Ja, men altså, jeg har det sådan lidt, at man bruger nogle MMO-dele, eller ikke MMO, RPG-dele, som undskyldninger til at lade være med at gøre nogle andre ting. Altså, hvorfor kunne man ikke gøre sådan, at fjender, de bare er stærkere nogle steder, og du er nødt til at blive bedre til spillet for at kunne klare dem? Ligesom, jeg ved ikke, Dark Souls. Altså... Ja. Altså, det er jo... Jeg føler selv, at det er bedre, at man forbedrer sig i spillet og overkommer de forskellige udfordringer, end at... Nej, du er level 10, nu kan du åne alle level 5'ere. Ja, hvordan vil det fungere? Jeg kan ikke huske, hvad det var for et spil, som et spil, hvor det er bygget op på den måde. Nu er jeg her, hvor der er andre spillere. Hey. Yay. Okay, ja, den siger garanteret, hvad det er. Men det burde være nu, jeg kan få dig ind. Altså, der er én ting, som jeg ikke har forstået. Hvordan kan de lave så røvkedelige figurer? Den eneste, jeg kan lide, det er ham der robotten. Ja. det er også det, som jeg har taget. Jamen altså, jeg mener, dem der, der snakker til en og giver en mission osv. Altså, de to andre, de er så standarde klichéfigurer, at de er røvkedelige. De bringer intet. Okay, det er mange år siden, jeg spillede det her. Jamen, der er den blå figur der, som gør ting, og så er der den anden... Jeg tror, kvinde... menneske-kvinde-figur, som... Er den badass-kvinde-figur. Og ham, den blå der, han er, du ved, den standarde militærtype, som råber af dig og skal lyde, ja. Som om han er vis, selvom vi alle sammen ved, at han aldrig gør noget. Det er kun os, der gør det hele. Aktiverer min superangreb. Tak! Jeg tror kommentarfeltet kommer til at bare være, jamen Kevin, det her er altså det bedste spil i verden. Altså, du kan bare ikke forstå det, fordi du er... Pixel TV, det bliver jeg rasende. De lavede en 5 minutters anmeldelse, og den fik 5 ud af 5. Og han roste kun spillet. Og jeg sad, og det var på samme tidspunkt, hvor jeg kunne løbe i områder, hvor... Jamen, jeg kunne bare løbe igennem banen, uden at skyde nogen som helst. Altså, hvordan fanden kan du få 5 ud af 5, når jeg er ikke den eneste, som har haft de her fejl? Og han kritiserer selv ikke noget? Han kritiserer overhovedet ikke, han var gigafan af det.
Jamen altså, jeg er vild med... Der findes ikke spil, hvor det er 5 ud af 5 spil, eller 10 ud af 10. Der er alt jamen, spil, altså, der er sådan en fejl. Altså, jamen, det er jo der, det, nemlig det, jeg vil hen til, det er, at alle spil har fejl. Altså, jeg er vild med Red Dead Redemption 2. Det er fantastisk, og det er bare en fantastisk historie, og det er en ren nydelse at komme igennem det. Hold kæft, der var problemer i det på nogle punkter, og man tænker, ah, Rockstar. Den er også fået 9 ud af 10, og 10 ud af 10, og sådan noget. Jamen, jeg synes stadigvæk, altså det... Jeg synes generelt, at sådan nogle karakterer der, de er ikke altid fantastisk gode til at fortælle, hvad... om de spiller godt eller ej. Ja. Men for eksempel... lad mig se, hvad er der ellers? Jamen, i hvert fald Red Dead Redemption. Altså... Mange af missionerne er jo egentlig bare det samme, og det eller i hvert fald hovedmissionen, det er meget det samme. Du skal følge en eller anden hen til et sted, dræbe figurer, og fortsætte den her... hele vejen igennem spillet. Og det bliver altså bare lidt kedeligt til sidst at gøre det der. Ja, to. Jamen, det er den samme struktur, Rockstar har brugt siden GTA. Altså... Igen, jeg synes, det er et fantastisk spil. Det kan bare blive ret kedeligt at gøre det samme hele tiden. Jamen, det giver ret i 100%. Eller noget andet, som jeg også havde, det er, at Call of Duty altid skal proppe et eller andet snigedel ind i det spil. Selvom det aldrig fungerer godt. Ja, selvfølgelig så har de jo ordet... Eller EA, som der skal bare være en lootbox. Ej, det er som i Activision. Nå, du snakker måske noget andet nu. Og bare sådan generelt. Det er bare, at det spil og sådan noget, det man ved, jamen nu ved man EA, nu prøver de bare lootbox og sådan. Der skal være bare en eller anden form for, at man kan købe in-game køb i spil. Og det er altså EA. Ja, men nu tror jeg også, at det her lootbox-system, det bliver i hvert fald mere lovreguleret nu. Ja, der er jo flere og flere steder, der siger, at det er jo gambling, det her. Belgien er det, hvad det er blevet. Ja. Okay, nu vil jeg lige finde ud af, hvordan jeg... Om jeg først kan invitere dig, når vi... Eller om man skal klare... Tror mig, vi skal garanteret hen til den der... hop-område. Ja. Det føler i hvert fald... Det er garanteret bare det. Ja. Og nu er... Nå ja, nu var der en kvinde der. Hun hed... Ikora. Hvor langt er du? Da jeg er kommet forbi det der... den der kamp med... jeg ved ikke, den der, hvor der var flere... Du begynder bare at springe ting over. Den der boss-tid. Super en krig. Er det en forkerte vej? Ja, det var... Den forkerte vej. Vi sagde det ligesom en bilspind. Nej, det var mig. Fordi at, altså mange gange, den måde spiludvikler får dig til at gå den rigtige vej, det er at for eksempel bruge lys eller et eller andet, sådan, der noget, der fanger dig. Men det, et sted, hvor man spawner her, det er den vej, hvor det er lys, og noget, der fanger dig, det er den forkerte vej. Så, ja. Altså hvis du spiller Uncharted eller noget af den stil, der plejer de at bruge for eksempel igen lys eller fugle eller alle mulige forskellige ting til at, ligesom at fange dit syn, så du ved, hvilken vej du skal hen. Men jeg ved ikke, de har måske lige glemt det her. Jeg kigger på min minikort, den der rundt i. Nå, den der op. Ja. Nå. Ja, det var den. Nå. Åh, det var en granat. Nå, hvilken er superevnen igen? Det er F. Nå ja. Jeg klarede det! Woo! Åh nej! Nå, jeg har brug for det. Jeg er 3 sekunder foran dig. Jeg er kommet op i den der rum. 3 sekunder. Ja, nå! Speedrun! Lige to. Ah. Nå! Ja. Så kan jeg hoppe over den her cutscene. Yes! Ah! Sådan. Jamen, altså, jeg vil sige, Bungie, de er gode til at lave, hvad hedder det, cutscenes og så videre. Altså, det ser virkelig fedt ud. Jamen,
Men det er Michael Bay altså også. Han er også god. Han er også god til alt det der. Det siger mig bare ikke noget, når jeg er ligeglad med figurerne. Jeg ved ikke. Cutscenes, altså jeg skulle også ligeglad med, hvor gode cutscenes er. Det betyder jo ikke, at spillet er godt. Altså det er jo sådan som en, med Call of Duty og sådan noget, der er levende mennesker og sådan noget, der løber frem og tilbage. Nej, hvor ser det fedt ud, og så kommer man ind i spil, og så er det bare sådan nogle plastikfigurer. Altså igen, jeg vil sige, det er et fantastisk gameplay. Det er... Gameplayet elsker jeg også, jeg kan også godt lide det. Det er også derfor, jeg går en lille smule væk fra den der Anthem, fordi man ser det i tredje person. Det prøvede jeg mig sådan rigtig over. Hvis jeg selv kunne vælge, så ville det være dig. Altså... Ja, igen, jeg vil sige, jeg er generelt, hvad man kalder en Bungie fanboy. Men jeg har aldrig nogensinde tænkt Bungie til... ikke Bungie, BioWare. BioWare, det er det, man snakker om. BioWare, de er gode til at fortælle en rigtig god historie, og få en til at blive grebet og så videre. De har bare aldrig været gode til at lave noget fantastisk gameplay. Altså, de kan godt, men det er ikke... Det er ikke det, jeg vil sige, de er kendt for. Og nu hvor de laver det der Anthem der, så ser jeg bare, nå, har vi droppet hele den der historie-genren? I ved, det der jeg faktisk var fan af jer for, det droppede vi, okay. Altså, jeg synes jo ikke, at... Jeg var sgu ikke særlig stor fan af Mass Effect og sådan noget. Må jeg så indrømme, jeg synes ikke, det er en dårlig spillersyn, men... Jeg sidder stadig tænker på... Jeg ved ikke engang om, lavede de andre spil, udover Mass Effect? Ja, de har lavet andre spil, de har lavet Dragon Age osv. Men det er ligesom det samme, er det? Det synes jeg ikke, men igen, jeg tror mere, det er fordi, det er nok mere en, hvad hedder det, sådan gameplay-spiller. Jeg er mere en historiespiller, altså jeg går mere op i, om der er en rigtig god historie, som fanger mig. Hvor du måske er mere ind i spil, som fanger gameplay-mæssigt dig. Og jeg vil sige sådan noget som Left 4 Dead. Har aldrig været en fan af det. Det siger mig ikke noget for værlig. Det forstår jeg også godt. Det er der jo ikke historien. Det er kun gameplay. Nej, men altså de eneste gange jeg har spillet det, det er egentlig bare sammen med dig. Og så spiller jeg aldrig igen. Vi skaber vores egen historie. Ja, men altså hver gang vi skaber en historie, så tænker jeg altid, hvorfor fanden overlever de her hele tiden i møge? Røvhuller her. Altså det er ligesom at se, det er ligesom at se Walking Dead ud over alle figurerne, det er bare nogen du hader. Det er ikke godt. Jamen, Bioshock kunne jeg godt lide. Jeg ved ikke engang om du har prøvet Bioshock. Jamen, jeg har gennemført dem alle. Og så videre. Altså, jeg kan godt lide... Igen, jeg kan godt lide dem. Det er ikke min favoritspil, men jeg kan godt forstå, at folk er så store fans af dem. Altså, jeg er så stor fan, jeg gerne vil lave en tatovering. Ja, og du kan gerne have, hvordan bygningen ser ud. Er det ikke sådan den der designmetode, du tænker på? Jo, ikke lige med tatoveringen, men... Ja... Yes. Big Daddy, en eller anden, synes han er en sej figur. Også den historie, han har, agtig. Ja. Men... Jamen, igen, det er et godt spil. Og jeg synes, historien også er god. Men jeg er ikke blevet fanget lige så meget, som andre folk er. Nej. Men jeg vil så sige, at det tilfælde, jeg kan sagtens godt forstå. Eller... Jeg kan generelt godt forstå folk, de fans af spil, som jeg ikke er. Ligesom, jeg er ikke en fan af FIFA, men det er fordi fodbold, det ikke siger mig noget. FIFA er det bedste spil, og nogensinde bliver kun bedre for hvert år. Men en ting jeg synes, når det kommer til sådan noget som sportsspil, som EA bliver har monopol på, ja. det er faktisk det jeg synes der er for dårligt at råde monopol på det. Hvad? Hvad er de monopol på? Men EA de har jo aftaler med alle sportsklubber og så videre i FIFA, altså FIFA og NFL og så videre, som giver muligheden for at have de rigtige hold og så videre i deres videospil. Ja, okay. Og det gør jo selvfølgelig, at der er jo ikke andre der kan have de aftaler og når der er ikke andre, der kan have de aftaler, så er der ikke rigtig mulighed for dem at lave spil med de rigtige hold og alt, og de rigtige kampe. Og det fjerner ligesom konkurrence. Ja. Så EA, det eneste EA kæmper imod, når det kommer til fodboldspil, dem selv. Lyder det ikke bare som en god måde at sådan udvikle den spil? Selv det fejler.
Ja, jamen... Vi mister 25%, har jeg hørt. Jamen, det er jo, altså, det er jo klart, der kommer jo ikke noget... Der, de prøver jo ikke noget... Dem, som der er fan af det og sådan noget, det er fint nok, jamen, de synes, det er godt og sådan noget, men... Jeg sidder selv og tænker på... Oh, kom nu, mand. Altså, igen, det er ikke fordi, jeg har noget imod FIFA, som så... Jeg er imod, at EA, de har ligesom monopol på det hele, fordi jeg tror stadigvæk, at FIFA eller sportsgenre, det kunne godt udvides på så mange måder. Men EA, de vil bare ikke, fordi det koster jo penge, og hvorfor skulle man bruge penge på noget, man... Ja, der er jo ikke konkurrence. Det er jo... Der er jo ikke nogen grund til, at du udvikler noget nyt. Jamen, det plejer jo selv. Jamen, det var en boksespil, som der kom ud her i 2017. Så det var bare en kopi af en 2016. Ja. Og det var det 100%. Folk gik ind og sammenlignede det og sådan noget, hvor de kunne se, jamen... Det eneste, som de egentlig havde lavet op på, det var grafikken ekstremt lidt med skygger og sådan noget. Ellers var det stort set den samme spil. Ja. Sådan der, det var den. Skip. Og dem, som der gerne vil se de her cutscenes, I går bare ind og finder dem på internettet. Løb, Kevin, løb! Og så kommer det dummeste i spillet nu, at han falder ned af den der store en og overlever. Jamen, jeg kan godt lide den der video, som Angry Joe lavede på en tidspunkt. Han lavede en anmeldelse på det her. Og han sagde, jamen de kunne have bygget sådan noget fedt op med, at han var blevet svag, og han skulle bygge sig selv op, og så videre, og så videre. Det skrotter de bare. Det tager 4 minutter, det her, med at du går bare til punkt 1 til punkt B. Den allerførste mission, du får, det er, hvor du får dine evner tilbage. What? Du ved, altså alle de der historier, man elsker omkring en person, der ligesom får sine evner igen efter en lang, hård kamp. Ligegyldigt. Det er meget sjovt, hvis du bare er almægtig allerede med det samme. Jamen, vi har en 5-timers gameplay, eller historie-mode. Den må vi fylde noget ind. Ja. Jeg sidder virkelig og tænker på, jamen, vi har en 5-6 timers, som vi skal rykke ind. Ikke for meget, eller for lidt. Ah, ja. Ja. Jeg hedder også bare denne her, men ikke bare kan skip den. Jeg går bare lige frem og laver ingenting. Der er ikke noget tale, der er ingenting. Ja, det er der, hvor du er nede på jorden. Ja, ja. Ja. Og du går så langsomt. Men igen. Det er sådan, vi dør af maskingeværsskud og så videre, men er vi falder sådan, jeg ved ikke hvor, mange, mange meter. Det er sådan, min arm! Ja, min arm. Aui! Jeg tror, du er splint. Mobile robotven, du må hjælpe mig. Man kan jo godt lide, at de laver sådan en historieforklaring på, hvorfor du kan respawn. Det er jo egentlig det her, det handler om, at vi skal ind til den der maskine, fordi så kan vi genopleve. Ja. Det hele det handler, altså det... det er fint nok, de gør det. Det er bare sådan, hvem vil angribe dem bagefter? Du har bogstaveligt talt en udødelig fucking her elitesoldater. Hvem vil angribe dem? Altså, jeg vil sgu da ikke angribe dem. Det er da nok det tåbeligste. Du dræber en, han er tilbage igen om 5 minutter. Og hvis I dræber dine soldater, så er de væk. Det virker som en rigtig god idé. At angribe dem. Jeg fik min pistol tilbage, det er klart. Altså, man kan så sige i, hvad hedder det, Halo, altså, at The Covenant og så videre, de prøver at dræbe Master Chief, det giver jo mening. Altså, der er én figur, og hvis de dræber ham, så er han død. Men han er godt nok en god soldat. Og det er derfor, at man er nødt til at dræbe ham. Men her, det er sådan, de er alle sammen fantastiske elitesoldater. Alle de her figurer, vi spiller. Men de kan også genopleve. Hvem vil prøve at dræbe den? Lav dog en alliance. Hvorfor overhovedet dræbe dem? Hvorfor kan de ikke bare summe dem fast på en væg?
Det er faktisk også en en mulighed. En mulighed. Så han dør ikke af det, og vi ved han hvor han er så. Det er faktisk. Ja, det er faktisk. Hvordan dræber man? Hvordan dræber man en udødelig figur? Er jo egentlig spørgsmålet. Vil det bare som en fast eller binde ham fast i en stol eller andet? Smider ham i hul? Ja, og så giver ham noget god mad. Nej, ja. Nå ja, fordi han skal ikke dø. Så dør han bare sult, og så vender han bare tilbage. Ja. Ja. Jamen, det er rigtigt. Det er... Altså, du er nødt til at tvangs... Du er nødt til at tvangsfodre dem også. Altså, det, stadigvæk, det virker som en kæmpe opgave at skulle gøre imod sådan nogle kæmpe elitesoldater her. Spis din kalakun! Nej, jeg vil dø. Det er god mad. Det er en femstjernes... tortur. Noget! Maden er for god! Kan jeg egentlig... Nå ja, hvis jeg dør her, så skal jeg starte forfra. Så dør du i virkeligheden. Bum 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 bum! Så dør du for real. What? Altså, det, jeg kan godt lide... hvad hedder det nu? Der er sådan et zombiespil, som Microsoft de, har fået på Xboxen. Jeg kan ikke lige huske, hvad det hedder lige nu. Men der spiller du nemlig som nogle figurer. Hvis de dør, så er de døde for evigt i spillet. Og så går du hen til en af de andre overlevende. Det synes jeg er en fed koncept. Altså det der. Men ja, det er det spil, ja. Det kan jeg godt huske, hvad det er for en. Jeg har aldrig rigtig brudt mig om sådan nogle spil, men jo, jeg ved, at det er altså, fint nok. Altså, jeg kan bare lige konceptet, tror jeg. Ja, jamen det er det også. Det er ikke fordi alle spil bør have det. Overhovedet ikke. Det er jo ligesom den der gyser, eller den der med, at man er nede i helvede med en eller anden, tror jeg nok. Hvis du dør, så kommer du hen til en ny dæmon eller andet. Er det ikke, er det ikke det der rigtig dårlige spil der? Jo. Ja. Altså, vil man kalde det en gyser teknisk set, altså? Efter hvad jeg har set, så er der ikke rigtig noget, man er bange for. Nej, det skulle bare være meget ulækkert, åbenbart. Ja, nej! Bare bryster! Man kan godt høre, det amerikaner, der. Åh, gud. Det er jo ikke noget, man må vise i fjernsyn. Folk må være bange for bryster. Det døde jeg. Jeg kan aldrig vide, hvor jeg skal gå hen, når jeg er her. Lad mig vende tilbage til checkpoint, tak. Jeg er oppe ved bjergene nu. Ja. Og jeg ved aldrig, hvor jeg skal gå hen. Det er den rigtige vej. Jamen her viser den nemlig ikke, at man skal følge efter en åndsvend ørn. Jamen jeg går bare en retning af ting. Det virker meget rigtigt. Det kører jeg også, du. Ja, men jeg siger så også, men der er den afgrunden. Jamen det gider jeg så ikke. Det sad jeg også og tænkte på, men så er der steder, hvor... Nå, der er også en afgrund. Hvor skal jeg gå hen? Skal jeg gå her, eller... Og så ryger jeg noget alligevel. Game over. Jeg føler, det er lidt ligesom, hvad der altid sker i Dark Souls. Hey, hop derned, der er en hemmelighed. Mennesker lyver aldrig! Hop! Bisket over det hele. Slå tre gange med dit hoved lige der. Det værste er, jeg tror endda, jeg vil være den, der ind, som skriver sådan noget der. Hop derned! God idé! Okay, jeg skal den vej. Jeg er selvfølgelig også en stik, Kasper. Hvem har efterladt alle de hunde her? De løb jeg bare forbi. Det er det her område, hvor de tænker, her vil de garanteret bruge en hel masse tid og kræfter på at kæmpe mod. Nej, jeg går bare videre. Jamen, det er jo ikke engang en sjov kamp, det har alle synes. Heller ikke første gang, jeg spiller det. Det er enten er det bare frustrerende, hvis du vælger at kæmpe rigtig imod dem, fordi at... Det er bare... Jeg går bare forbi dem, og så kommer der bare sådan en lille cutscene, som det siger. Nå? Hold kæft, den AI er dum nogle gange. Den er ekstremt dum. Glæd dig til, når du kommer hen til robotbyen, hvor man er ude i vandet, tror jeg nok. Okay, det må du næsten kende. Jeg kan vel ikke falde helt derned, kan jeg? Nej. Jeg er død. Dammit, nu skal jeg starte forfra! Nej, okay, jeg skal ikke starte helt forfra.
Du ved bare... Jeg skal hoppe ned her! Du ved bare, Kasper, at kommentarfeltet, der var der, er der i hvert fald en, der siger, oh my god, Kasper, bare vær god til spillet. Ja, til stedet femårig, eller hvor gammel du nu er. Ja. Nej! Nej! Jeg gennemfører mig. Jeg skal da ned! Ja, du faldt hen ved den sidste del, ikke? Jo. Der hvor du skal hoppe hen til en klip, tror du, og så når man det ikke. Åh nej, cutscene! Jeg går over til den der pin, eller det hedder så træ. Den pin. Kan du ikke gå hen til den sten derhen? Med noget bjerg? Ja, stenen! Åh. Oh. Shit. Og der er, hvad er der, 3 meter ned, og så dør jeg! Ja, det er jo klart, Kasper. Det er jo ikke som om, du faldt ned fra et kæmpe flyvende skib i. Eller rumskib. Altså, gud. 3 meter, så er der en lille vandpyt. Det er vandpyt, ja. Det gør. Nu kan jeg huske, hvordan min figur så ud. Åh, det er hård. Fantastisk. Jeg vil bare gerne spille min egen karakter. Jeg har brugt så lang tid på den. Jeg har brugt sådan 20 sekunder. Ikke den her, men den som jeg har... Jeg har genforspillet en gang med. Nå. Den er hvorfor der er flyvende skib her? That's weird. Nå, nu skal vi gå rundt og så klikke på folk. Nej, hvad har du at give mig? Bla bla bla. Er du allerede derovre? Ja. Nej, jeg prøvede at speedrun det. You suck. You suck. Nå, hvor er du henne? Jamen, jeg er derhjemme. Kom nu, snak færdig. Jeg gider ikke snakke med dig. Nå. Og hvor er du henne? Jeg kan ikke se, hvor du er inde i spinden. Jamen altså, lige nu så skal jeg gå rundt og så snakke med de forskellige folk lige med det der hopområde. Men det er egentlig ikke hopområdet rigtigt, fordi at man er ikke online endnu. Man skal egentlig lige snakke færdig med de forskellige figurer, før man kommer online. Nå, okay. Ja, selvfølgelig skal man det. Ja. Jamen, jeg gik også ind og kigge på friend mod. You don't have any friends! Siger de det? You are a loser! Ja, jeg prøver bare mine egne ord ind i dem. Det gør mere sådan til interessante figurer. I stedet for... Hello! I am generic character number 2! How are you doing? Hvorfor snakker du som en robot? Jamen, fordi at... Er det ikke stort set det, de er her omkring? Jo. Altså, den måde, de stanger til en. Specielt ham der, den blå figur der. I am general blablabla. Altså, der er jo ikke noget spændende ved nogen af dem. Det er sådan, ham den blå der, han er den standarde militære leder type. Som lyder som alle film. Amerikanske film. Som alle andre videospil. Nej, du køber en hel masse våben, som jeg ikke skal købe. Nej, fuck. Nej. Og nu skal jeg lære at skifte. Det er min gave, det her. Det tager jeg bare. Så nu har jeg købt 10 af den samme våben. Oh my god, jeg kunne tæske mig selv. Hvor skal jeg så hen? Nå, så kan jeg tage til der farm. Som om jeg ikke var der eller andet. Hvem skal jeg snakke med? Men der er ikke nogen spillere. Der er en eller anden galt. Er det fordi vi skal videre? Er det virkelig det, vi vil have? Men okay. Jamen, på min kort siger den, nu er jeg snakket med 2 personer. De der 2 kvinder. Så ved jeg ikke, hvem jeg så skal snakke med. jeg tror, du skal have figurmenuen op. F1 eller et eller andet. Og så skal du skifte hen til det nye ting, du har fået. Fordi så har den lært dig, hvordan du gør det i spillet. For at du så... skal flyve hen til jorden igen, for at påbegynde missionen, for den også har lært dig det, og så kan du spille, som du selv har lyst til. Forhåbentlig. Nok ikke, altså. Vi brugte en halv time bare på et startspil. Det bliver så dejligt, når jeg kommer i leven.
syg. Jeg vil have min våben. Jeg har en fed bazooka. Jeg har så mange legendaries. Og ja, ny mission. Nu skal vi finde hen til The Shade for at få vores evner tilbage. Kan vi ikke spille sammen endnu? Nej. Jeg tror, det er et multiplayer spil. Skal vi så stoppe med video nu og så gå til næste? Jeg ved ikke engang, hvor langt den her er. Kan man ikke bare speedrun derhen? Hvad er det, du siger? Speedrun, det kan man da ikke. Der er da garanteret en, der kan. Bare ikke. Det er bare nogen med evner. Men fuck det! Altså, de skal ikke diktere, hvad vi kan gøre og ikke kan gøre. Find en glitch og... Ja. Den første spil på 20 sekunder. Op. Ah, der var det hul. Nej, nu overlever jeg et lille fald på 3 meter. Altså udover det her, det er jo faktisk meget længere, men altså... Hvem bruger logik mere, altså? Min spildækker. Goddammit. Hvor skal jeg hen? Nej, jeg har bazooka. Altså, igen, områderne de er jo rigtig flotte. Ja, det er de. Jeg er bare røv lige glad med noget af det, fordi at der er ikke noget, der sådan siger, hey, der er noget baggrund herhenne. Jeg kan huske, at der er en område, hvor der kommer en kanin, som hopper op af jorden, og så løber den, så går den igennem fliserne. Eller går den ned i fliserne. Jamen altså... har de ikke tid nok til at lave en lille hul til den, eller hvad? Jamen, jeg synes, det bedste er... Det er, at for at få baggrundsinformation om verden og så videre der, så skal du gå på fucking nettet på din computer. Eller telefon. Hvorfor har man ikke indbygget sådan noget i Codex ind i spillet, hvis man kan lære om verden? Det forstår jeg heller ikke. Altså, jeg kan huske, i etteren, der havde de sådan et kortsystem, hvor den sagde, hey, du har fået et kort, hvor du kan lære om verden her. Gå på computeren på den her hjemmeside. Hvorfor bruger man det? Det ville fylde for meget. Altså, for helvede! Kunne du ikke bare proppe det alt sammen ind i sådan en tekstdataværk iPad-ting, du har i spillet? Ja, den kan jeg egentlig godt huske fra nogle af mine kammerater, da de snakkede om, at det var fuldstændig latterligt, man skulle gå hen til en hjemmeside og kigge på det. Det er det jo, fordi... Hvorfor? Nu kommer de der usynlige ting. Ja. Jeg har bare aldrig forstået det, fordi hvor meget fylder lige tekst? Altså, de kan sgu da ikke fylde så meget. Jeg sprang mig selv i luften. Jeg er egentlig ikke overrasket, Kasper. Jamen, det er simpelthen... Og skal jeg så slå mig ihjel igen? Ja. Nej! Og jeg får ikke engang min ammunition tilbage! Nope. Og bare husk på en ting. Alle fjender, du har sådan cirka mødt nu, det er stort set alle fjenderne i spillet. Ja. Der er ikke nye ting. Fordi, fuck dig. Hvad tror du, de er? Lavet masser af forskellige indhold. Jeg synes også, problemet er, det eneste jeg tænker på hver gang, at man skyder de her fjender, det er nej, det er Covenant, og oh, nej, det er Halo. Det er Fallen, ja. The Fallen. Ja, Jeg forstår ikke, hvorfor det skal være de samme fjender hele tiden. Hop. Jamen problemet er bare, det er jo bare en kopi af Halos fjender. Er det? Jeg har ikke spillet jeg synes jeg generelt, også de der store gutter, der man møder i spillet, det er direkte taget ud fra de fjender, man møder i Halo 3. Nå, altså, det er rigtig. Jamen, der er sådan nogle brute-typer, og det er stort set det samme. Det er bare et andet skin lidt, men stadig det samme. Man kan sige, at de har selv gjort det, fordi de gerne vil gøre det nemmere for dem selv. Lave nogle karakterer, som de allerede har skabt en gang før, så de ikke kan søge kræfter på det igen. Jamen det er bare det, jeg kan ikke... Hvorfor droppede I Halo, hvis I bare kan lave Halo? Altså, I kunne da sagtens have sagt til Microsoft, hey, kan vi ikke fortsætte? De ville nok have sagt ja.
sådan en blanding. De ville ikke lave en Halo-spil, men de ville lave en nyt univers, men... Stadig Halo. Bare værre. Bare værre. Altså, jeg var vild, altså, jeg var vild med Bungie førhen. Men altså, jeg synes bare, at de her spil... Gameplay-mæssigt er stadig fantastisk, men det er bare, det er bare alt... Alt det andet, der gjorde Bungie til Bungie, det er det, der mangler. Altså, gameplayet er der stadigvæk... Der var ikke den historie. Ja, det... Jeg synes, det der har været rigtig, rigtig mange spil her igennem årene, synes jeg, hvor... I hvert fald for store virksomheder. Hvor de bare har... ikke været særlig søde mod deres fans. Nej. Nu har jeg lige downloadet denne Mass Effect. Åh, en Andromeda? Ja. Ah, det var da dumt. Det var da spildet plads på din computer, hvad jeg sige. Jamen, jeg har lige set en anmeldelse på den, hvor folk faktisk roser den en lille smule, men hvor de siger, jamen, det er et middelmådeligt spil. Hvor de har haft nogle rigtig, rigtig gode idéer til spillet, men hvor de har kommet til at blande en hel masse forskellige ting sammen. Jamen, altså... spillet er flot. Ja, det er... Sådan. Altså, områderne og så videre, det er altså enormt flot. Du kan bare tydeligt se, at de ikke har haft den tid, der skulle til for at kunne ordne det hele perfekt. Historien, den er røvkedelig. Den, der er så mange måder, de kunne have gjort den bedre på, men det er bare sådan... Ja. De ville have lavet den som No Man's Sky, hvor det var sådan en genereret planet og sådan noget, så du havde en uendelig... Ja, ja, men det skete så ikke jo. Det... Ja. Jamen, det var sådan noget med, at de havde arbejdet på det i 6 år eller noget. Men ja. Men fordi de ikke... Jamen, jeg ved det godt, det der med, at... Ja. Men så skulle de skrotte det hele, og så lave spillet, som det er nu, på 6 måneder. 6 måneder? Yes! Ej, hvor mærkeligt. De havde ikke tid nok til ellers. Og jeg kan bare ikke forstå, igen... Mass Effect før Andromeda, det var blevet anset som den største sci-fi serie inden for spilverdenen, og at det var helt sikkert en kæmpe sælger og så videre. Og så kommer man med det der. Hvorfor? Ja, altså det er ligesom at lave middelmådig Star Wars film bare for at... Nå ja, det gjorde de jo. Ja, det så også hey hey. Gjorde de. Ja, men det er jo ligesom at reboot det, og så stadigvæk er middelmådig... Nå ja, det gjorde. Altså... det er ligesom at prøve at reboot en serie, og så gør sådan, at det ikke matcher med noget. Nå ja, det gjorde de jo om med Star Trek. Star Trek. Okay, det synes jeg så bare... Jamen, god film, det var bare ikke Star Trek. Nej, det var det så ikke. Altså, Star Trek, det handler jo mere om universet, den teknologi, og hvordan det indtaget så mere... I går så en realistisk kunne se ud, hvis der eksisterede aliens, og vi havde den her teknologi. Men det er jo ikke rigtigt det går med, jo. Det er en fed actionfilm. Jeg var vild med actionfilmen. Ja, hvem er ikke det? Fast and Furious'en. Nu ikke ja. Uden biler. Fast and Furious. Uden biler. Uden biler. That doesn't... Kasper, der er altså biler. I Fast and Furious. Okay. Gå hen og se de gamle igen. Ja, det er jo der, hvor de rigtig handlede om biler. Jeg kan huske, så... jeg tror, det var 7'eren. Hvor de kører fra en bygning hen til den anden bygning, og jeg tænker... Okay, vi har droppet alt om fysik overhovedet. Og noget som helst, der kan fungere i virkeligheden. Fair nok. Bare fortsæt. Fast and Furious, det er også en fed actionfilm, men den handler ligesom ikke om biler mere. Man kan også sige, jamen, vi skal også lave noget nyt, og det sad jeg også til mig. Okay, acceptabel, der er stadigvæk biler med i filmen. Og der er stadigvæk noget race-agtigt noget. Det er sådan en blandet ting. Nu handler det nærmest kun om action.
Altså, efterhånden som jeg tænker på det, vi har brugt 43 minutter bare på brok over og sove og alt muligt mærkeligt. Åh ja, det er fint. Vi er nogle gamle mennesker. Jamen, altså, det er bare fordi, vi kunne gøre så meget bedre, og det er det, man bliver skuffet over. Altså, jeg er en Mass Effect-fan, og jeg bliver så skuffet over Andromeda. Jeg har altid spillet Mass Effect-spillene helt igennem og så videre, og det gjorde mig om Andromeda, og der tænkte jeg, det var en udmærket oplevelse. Så prøver jeg det igen, hold kæft, men jeg kan jo ikke engang komme forbi den første verden, fordi det er røvkedeligt. Hvad for en sagde du? Andromeda. Ja. Hvor meget har du spillet det af det? Andromeda, jeg har gennemført det. Nå, du har ikke... Okay. Jamen igen, jeg er Mass Effect-fan. Og jeg prøvede at få en fin oplevelse ud af det, jeg havde det fint. Men jeg var skuffet hele vejen igennem. Så prøvede jeg en anden gang, fordi jeg tænkte, okay, det kan være jeg stadig var påvirket af sådan en anmeldelse og så videre. Hvor de har rettet fejl og sådan noget. Ja, men det gør ikke noget for mig alligevel, fordi det er så kedeligt. Hvad med sexscenerne? Jamen jeg er da røv ligeglad. Hvis jeg skal se sexscener, så kan jeg lige så godt bare se Pornhub, hvis den er. Altså, jeg synes... Sådan noget, altså det, jeg synes, det er fint at lave sådan noget med forhold, og man skaber nogen, man holder af, og så videre. Jeg ved ikke, det får mig mere ind i historien, ligesom en bog, og så videre. At figuren, de ligesom udvikler sig, og hvis de får et forhold, jamen, så er det også noget, jeg synes, er interessant. Men, jeg ved ikke, sådan noget med sex, det er sådan, ah. Jamen, det var fordi, jeg læste det der almindelse, eller hørte ham der almindelse, han tog alle mulige ting op, hvor det sexscenene åbenbart var... smukke, eller... Jeg kan sgu ikke huske, hvad det var, han sagde. Hvor de prøvede faktisk på at lave noget godt. De gjorde alt, hvad de kunne på de der 6 måneder, eller hvor meget det nu var. Tog alle de ting, som der alligevel skulle smides ud og sådan noget, og prøvede at lave en godt spil. Ja. Og det må han så sige. Det har de sgu gjort meget godt. Men stadigvæk, de skulle bare droppe det. Jamen godt altså... Eller bare har udgivet spillet til 20 euro eller noget. Men problemet det er, noget andet, jeg synes, det er sådan figuren. Det er noget af det vigtigste, når det kommer til BioWare-spil. Det er figurerne. Enten er de kedelige, eller så er det bare nogle figurer, som er blevet gjort før bedre i nogle af de andre spil, BioWare de har lavet. Og det har jeg også et problem med, fordi man kan da sagtens lave spændende figurer. Uden at det skal ligne de andre førhen. Men ja, det er så, hvad vi er hent med. Nå, men jeg tror, jeg er kommet til Hop World-værket nu. Det er jeg også. Så jeg tænkte, ja, det er jeg. Der er lige 1000 mennesker på Eka. Ja. Hør lige der. Ja. Yes, men jeg vil egentlig sige, at det var... Det. Det var egentlig det for den her lange video på brokkeri. Ja, brokkeri episode 1. Yes. Glæder til brokkeri nummer 2. Hvad skal vi brokke os over næste gang? Finder vi ud af, der skal nok være noget. Nå, man kan I hygge alle sammen. Farvel. Farvel.